Hey YouTube, så er vi også ved at købe noget fyrværkeri. Det vi vil, det er vel bare at vise jer, hvor vi har købt det, pris og gram i hver. Først var vi hjem og fix, og så købte vi et Cobra-sæt, et batteri her, med 9 skud, og med 92 gram krudt i. Så fik vi et større batteri, noget større, men der er så også kun 10 skud i, hvor der er 183. Så der er jo markant stor, der er næsten dobbelt så meget i den her, som der er i den her. Så fik vi så også et batteri med, hvor der er 42 gram krudt i. Ja. Og så fik vi 3 raketter med. Jeg tror, at den, der står Cobra 5 på, er lidt større og bedre, end den, hvor der står Cobra 4 på. Den her, knækket. Den her, der er 20 gram krudt i, der er der også i de 2 andre. Ja. Sådan et sortiment her, det koster 130 kroner for 2 batterier, et bomber og 3 raketter. Så var vi igen i hjem og fix, og der købte vi 5 pakker heksehyl til 7,5 stykker. Så hopper vi over til Nyborg. Der har vi købt symfonibomber, 6 skud hver, 6 styk, 5 skud hver, hvor der er 32 gram krudt i per rør. Ja. Det har vi altid holdt meget af, sådan en symfoni her. Så er vi over og købe nogle stævnsklem. Sådan en lille base her. Den koster 72 for 12 raketter. Det er meget billigt, den køber vi stort set hver år. Og i sådan en, der er 28 gram krudt i. Ja, den vil jeg stærkt anbefale. Både fordi det er billige penge, og så er der mange med. Så har vi også købt trylleæske. Så jeg ikke lige helt, hvad den hedder. Hvor der var 2, 4, 6 raketter med her, som er tryllestøv. Så var der 6 af dem her med, som også er tryllestøv. Og hvor der var 28 gram krudt den, og 27 i de kugleraketter. Så har vi fået en tryllestav med, 5 skud. Det er et bomberør, hvor der er, nu skal jeg lige finde det, hvor der er 32 gram krudt i. Og så har vi fået en hel masse små batterier med. Batterier. Højhat, det er så romerlysbatteri, hvor der er 32 gram krudt i. Så har vi fået en Magic ild, hvor der er 28 gram krudt i. Så har vi fået en trylleild, hvor der er 66 gram krudt i. Så har vi fået en tryllemix med 9 skud i, hvor der er 91 gram krudt i. Så har vi fået en trylleboks 3 med 16 skud. Jeg ved ikke lige hvor godt det er, det er jo så lille. Hvor der er 36,8 gram i. Og så en tryllehat, hvor der er 181,9. Det ser jeg i hvert fald meget op til. Det er meget, tror jeg meget godt. Så er der en trylletræk med 25 skud. Med 133 gram krudt. 153 gram krudt. Sådan en æske her. Kan jeg ikke huske, hvad fanden det kostede. Det var 235 eller sådan noget. Meget god pakke, synes jeg selv. Så var vi videre til T. Hansen, hvor vi har købt mini crackling, 50 stykker hver. I T. Hansen. Og så har vi købt Virvelvind. Dem har vi købt 16 gange 2 af. Og så har vi købt heksehyl, 8 stykker i T. Hansen medium, hvor der er 28 gram krudt i hver, eller i alle sammen. Så fik vi også købt nogle minksortimenter, hvor der er lige for at tage lidt ud, der er lidt knaldperler, og der er mange her. Store crackling, store blitzlys, romerlysk, jeg ved ikke lige om jeg prøver at tage flere ud. Og så er der nogle flere crackling, og så er der stor virvelvind, lille virvelvind, jumping jacks, crackling og jordsol. Ja,
Og dem har vi så også købt 2 af. Det er mere bare til leg. Og eksperimentere med, fordi ja, jeg skal ikke gå og lave alt det her. Ja. Så har vi købt 4 Fata Morgana rør. Der er så kun 3 tilbage. Det er fordi jeg har skyde i dag. Der er 30 gram krudt i hver. Et 5 skud. Har aldrig prøvet det før, det første år jeg køber det. Så har vi Ekvator motor med 6 CO6 raketter i med 92 gram krudt i. Kan også se det her. De vil også anbefales, det er en meget billig pris til 40 kroner. Vi kan også lige hoppe lidt tilbage. For jeg kan have mini cracklings 24 kroner, Virvelvind 8, medium heksehyl, de koster 11. Jeg har ikke lyst, hvad de her mængder nogen koster. Jeg tror det var 100 eller andet, kan jeg ikke huske det. Ja. Og det her det er jo til Hansen. Så er der nogle Thundershots. Dem har jeg købt 3 pakker af. Jeg er selv ude at fyre 3 af. 30 mm. Det er som et slags bomberør. Bare kun med et skud. Jeg synes, de er meget flotte. Måneskinsbatteri. 168 gram krudt i. Og der er 49 skud i. Dem har jeg altså købt 2 af. Dem havde jeg sidste år, og synes de var ret flotte, så dem køber jeg igen i år. Så var vi over i AFAC. Købe 92. 72. Ja, jeg har været fandt ud af Cracking Balls. Ja, det er jo meget billigt til den pris, de er til, fordi de koster jo kun 40 kroner. Og så er der det her batteri fra AFAC, som hedder Turbo, hvor der er, nu skal I finde gram krudt, 81 gram krudt i, og hvor jeg tror der er 10 skud, det er 10 skud. Jeg glemte lige prisen på dem her. Prisen er sådan et månedsbatteri er 50 kroner, og 30 kroner for Thundershots her. Det er det selvfølgelig ikke det hele. Vi skal have mere. Det kommer bare først hjem nytårsaften. Så laver vi også en part der. Eller det bliver så en part 3. For det er mig og min fætter ser ikke så meget hinanden mere. Så nu slår vi over til ham med hans krudt. Og håber I kan lide det. Hej, jeg fortsætter med mig Andreas' fyrværkeri. Så vi starter med nogle Cracking Balls fra AFAC. 72 styks med 6 i og nem vægt på 5,76. Og så begynder vi lige med det smålige her. Så tager vi lige nogle Nightstar raketter fra et sortiment. Med nem vægt på, var det ikke 4 eller andet? Kan jeg ikke huske det, 4,2. Ja, min kamera gider ikke fokusere. Og så nogle virvelvind. Det er ikke så sjov. Det er ikke sjov. Og så ildringen. Ikke så sjov. Den har så flere af. Og så har jeg flere virvelvind. Og så sådan nogle her hyl her. Ja, sådan nok hov. Og så nogle knasende kugler. 10 stykker. Dem kan man så til at åbne. Også fra sidste år. Og så noget mindre smart hernede. Og så hyldesortiment. 5 medium. 4 large. Og 50 small. Lige huske hvad det var. Og så er et sortiment her. Familiepakken 3. Med nogle store raketter, nogle små, og så nogle faldskærmsraketter vil jeg sige. Og så nogle romerlys har et af dem lige her fra sidste år. Med nem vægt på 16 gram, og det er 20 skuds. Så jeg vil ikke sige det så meget godt. Og så en fontæne her. Med 250 gram krudt i eller sådan noget, tror jeg. Nej, ikke 200. Fuck det, der står. Jeg kan ikke se det. Og så har jeg nogle små batterier her, tror jeg. Og så nogle fontæner også. Og nogle batterier. Og så har vi nogle Thundershots 20 mm. Og dem har vi 2 af. Og så har vi heksehyl. 6 pakker. Og så her har jeg nogle små af dem her. Det kaldes nogle bier herinde. De siger bare sådan bang. Og så er det bare det, og så har vi nogle faldskærmsraketter her, som jeg også viste lige før. Og så nogle ekvatorraketter. 2 styks. God til prisen.
40 kroner før jul. Ja, skal lige. Og der er 16,4 gram i. Og så kommer vi til nogle af dem, der virkelig er gode. Symfoni bomberør. Køber dem hvert år. De kan stærkt anbefales. Og der er en nem vægt på 32,5. Og det er 5 skuds. Og der er meget selvfølgelig fyret en pakke af. Det skal prøves. De er virkelig flotte. Så nogle stævnskær. 2 pakker. Ja, jeg kan ikke 27,5 gram krudt i, og så nogle små romerlys her. Men det var bare det. Vi ses. Hej.